Steffen Gartenmann, en 2-0 sejr over Sturmgræs og videre avancement i Europa League. Hvordan var det at være en del af? Det var sgu meget sjovt. Det er lidt sjovt at stå inde på banen, end at sidde ude på bænken. Det har jeg ellers gjort en del her i efteråret, men det var sgu rart at prøve at være med og føle, at man yder sit forholdet, og når vi har de her aftener, når tingene flyder på den her måde, så er det bare, der er en eller anden magisk stemning på MCH Arena. Hvad tænker du egentlig om den her præstation i dag? Jamen, jeg tænker, at det er sådan her, vi gerne vil se ud som hold. Det er svært i dag at få øje på, hvad kan man sige, altså, jo selvfølgelig, så du kan ikke få øje på en, der falder igennem i dag. Hele holdet bidrager. Selvfølgelig er der nogen, der spiller ekstra godt, men alle bidrager til den her præstation i dag, og det er sådan, vi gerne vil kendetegne som hold, og sådan, vi gerne vil se ud, også gerne i hver eneste kamp. Selvfølgelig vil der altid være nogle udsving og så videre i præstationerne, men det her, det skal være basen, og det skal være den måde, vi ser ud på som FC Midtjylland. Ja, faktisk så skulle du jo have startet på bænken i stedet for Henrik Dalsgaard, som ikke blev meldt klar til kampen. Hvordan var det lige pludselig at stå derinde fra første minut i en så stor kamp? Jamen, det var fedt. På sin vis var det måske okay, at man ikke havde en hel dag til at gå og overtænke tingene og gå og blive nervøs og spændt og tænke på alt, hvad der kan gå galt osv., når nu man ikke har haft de her positive personlige oplevelser, som jeg ikke har samlet på det her efterår, så er det måske godt, at man lige kunne tænde for kontakten, og så var der bare fodbold, og så måtte jeg sådan stille og roligt begynde at spille det sikre lidt i starten, og så opbygge noget selvtillid og bygge på min præstation på den måde, og det synes jeg egentlig lykkedes okay, så jeg er en glad mand i dag. Og sejren betyder også, at vi ender to i Europa League-gruppen, hvor et hold som Lazio for eksempel ender treer. Hvad betyder det for klubben og for holdet og staben omkring, at vi leverer den her præstation og også skal spille Europa efter jul? Der er ingen tvivl om, hvor stort det er for klubben. Nu har jeg kun været her et lille halvt års tid, men jeg tror ikke, der er nogen tvivl om, at når man sender Lazio i Conference League og selv går videre i Europa League, så har man leveret noget ekstraordinært. Jeg tror, de fleste, der kiggede på puljen før, havde tænkt, at den der, den går Feyenoord og Lazio forholdsvis sikkert videre fra. Men både Sturmgræs har leveret op til dans, men i sidste ende er det så også der ender med at trække det længste stå, og det synes jeg bare siger rigtig meget om, hvor langt FC Midtjylland er kommet.